Lukas, kom lige her. Har vi en aftale nu? Jeg kan ikke se noget i kameraet. Jeg tror, hans mål er at komme foran Palle, og der er han lige nu. Palle i de øjne. Kom så, Thomas. Ej, jeg er bange for, at han vælter. Her, Thomas! Det er skide godt! Kom nu! Inden! Nej! Pas på! Kom så, Thomas! Kom så, Thomas! Hold nu op, han skal have noget gas. Kom så, Thomas! Ja. Det er så godt.